ven og mig skal ud og finde julens sande mening. Den og mig på eventyr de går. Den og mig mon de kan finde julens sande mening. Den og mig. Glædelig 1. december og hjertelig velkommen til den her julekalender. I de kommende 24 afsnit vil du komme til at møde Dan og Mark og komme med på deres eventyr om at finde julens sande mening. Dan, Mark. Ja. Kan du tage den her pizza med ud til gamle Dan? Bare. Selvfølgelig, chef. Det er tak. Godt. Ja, tak. Gammel Dan for! Ja! Endelig har jeg fundet dig! Min mænd! Du skal med mig på mission! Du har langt større potentiale end at være pizzamand! Er du med mig? Jeg skal bare aflevere en pizza. Gammel far Dan. Ja, gammel, jeg er gammel far. Ved du hvad? Livet er mere end pizza. Der er en større mission. Kom, nej min ven. Du er med mig. Kig her. Jeg skal snakke med chefen først. Nej. Jeg tror, jeg skal hjem. Kom her min ven. Kig her. Det gamle kors kan være med til at hjælpe os. I dag skal du ud og lede efter julens sande mening. Er du med mig, eller er du ikke? Jeg skal lige aflevere nummer 24 hen ved plejehjemmet. Er du med mig, eller er du ikke? Lad os gøre det! Ja! Til sig taget med et særligt corona-hensyn. Det vil sige, at når de som er på videoen ikke spritter af eller bærer mundbind, så er det underrettet de medvirkende samt udført ansvarligt. Dan og mig skal ud og finde julens sande mening. Dan og mig på eventyr de går. Dan og mig mon de kan finde julens sande mening.